God aften igen. I Danmark er der en minoritet, som må finde sig i at blive behandlet stadig dårligt, og de bliver simpelthen holdt ude i kulden, bogstaveligt talt, af resten af os, og det er flere af dem ved at være godt trætte af. Og mest træt er måske hele Danmarks nationalskjald, sangsmeden Kim Larsen. Ja, Kim. Velkommen til. Velkommen til live fra Bremen og nyhederne. Sådan tak som byder, tak som byder, min dreng. Smalt slip, du har på, mine damer og mine herrer. Hvis Hans Engels forsøgte at hænge sig i et stykke med sejlgarn, så ville det se sådan cirka sådan der ud, mine damer og herrer. Måske en kende morsommere, hvis I forstår, hvad jeg mener. Kim, du har røget omtrent hele livet. Hvornår begyndte du at ryge? Lad os lige få styr på det. Det var i 1949, eller cirka der omkring. Nej, for at være lidt mere faktuel, damer og herrer, så var det vel i 1949, eller cirka der omkring. Yeah. Og Kim, du er den opfattelse, at rygere er blevet en jaget art i Danmark. Det kan jeg godt sige dig, min ven. Du er sgu mere jagtet end en pose med flormelis til Rigmor Sobels fødselsdag. Kan vi få snævet ind? Hvornår er det konkret, du personligt føler dig dårligt behandlet som rygere? Lad mig give dig et rigtig godt eksempel, min dreng. Når jeg har spist en kæmpe hakkebøf med bløde løg. Ikke så sker det, min dreng, at jeg får lyst til at tænde mig et stykke med tobak. Men så glor de gamle hattedamer kunne hjælpe mig, som om at jeg stod der med de gamle hattedamer, som om at de havde stor glor med et ansigt. Som om at de havde skidt et fraspråd ud gennem røvhullet, ikke også? Og denne birkes og hele lortet. Lad os lige prøve en gang at holde kammertonen her en gang. Nu siger du, at hattedamerne bliver knottende, når du ryger, efter du har spist. Det kan have noget at gøre med, at det i et stykke tid nu jo har været ulovligt, altså at ryge indendør på spisesteder, restauranter og den slags. Det er ulovligt, Kim. Jeg siger til damerne, luk roen, og så synger jeg en lille sang. Ja, det gør du vel. Masser af tobak. Ja. Kim Larsen siger tak. Ja. Til kun sorte ryger lunger. Vi er nødt til at afbryde dig, Kim, for jeg er sikker på, at du kunne synge hele aftenen. Det har vi oplevet ved tidligere lejligheder. Men jeg prøver at sige det her bare. Jeg tror, der er en del ikke-rygere, som betragter det som uhøfligt, når folk sætter sig ned ved siden af dem inden døre og giver sig til at ryge op i hovedet på dem. Ligesom du sikkert ikke ville bryde dig om det, hvis en fremmed kom hen og satte sig ved siden af dig og gav sig til at, det ved jeg ikke, prutte voldsomt lige pludselig. Det vil også være uhøfligt, ikke? Hvad var spørgsmålet, min dreng? Kim Larsen, mine damer og herrer. Tak for besøget. Tak skal du have. Tak.